I dag skal vi høre lidt om Udkants Danmark. Vi har Adriana Alexandra Knudt og Torald Ønal fra SF med os i dag. Vi skal gennem interviewet høre om SF's holdning til Udkants Danmark og hvad de vil gøre, hvis de bliver valgt til det kommende folketingsvalg. Hvordan står Udkants Danmark til i øjeblikket, og hvad kan der gøres ved det? Ja, for at vise det har vi taget et skema med, og ud fra dette skema kan vi se, at balancen mellem bund- og topkommunerne ikke rigtig hænger sammen. Så vi kan se, at de top 15 kommuner er placeret nær hovedstaden, mens de andre bund 15 kommuner ligger i Udkants Danmark, og det er et rigtig stort problem for vores samfund. Vi mener, at der er en masse problematikker, som bagatelliseres fra statens side, og at staten nu må spille en aktiv og massiv rolle i udviklingen. De problematikker, som vi i dagens Udkants Danmark kender til, er manglende arbejdskraft i udsatte kommuner, der indbyggerne urbaniserer. Vi mener, at staten må gribe ind og balancere Danmark, så de indbyggere på landområdene ikke føler sig forladt, men en del af Danmark. Ja, vi mener også, at det er staten, der skal sikre udvikling og vækst ved at låne penge til de små og mellemstore virksomheder, som afvises af private banker, når de forsøger at etablere sig på markedet i landområderne i Udkants Danmark. Samtidig skal infrastrukturen forstærkes. Den offentlige transport og busnettet skal opgraderes med hensyn til unge og ældre. Der kan regningen deles mellem staten og busselskaberne. Det handler i bund og grund om, at sammenhængskraften skal forstærkes. Vi skal fokusere på decentralisering, så indbyggerne på landet ikke urbaniserer. Hele projektet vil koste ca. 1 milliard kroner. Hvor tror I, staten kan få de penge fra? Altså, staten skal få de penge fra bankpakke 2, som staten tilskynder til de banker, som vil låne penge. Staten vil have en fortjeneste, der svarer til den risiko, staten får ved at stille kapital til rådighed. Renten svinger mellem 9 og 12% årligt, alt efter kreditinstitutterne og deres behov. Hvilke konsekvenser vil der komme i fremtiden, hvis det fortsætter uden statsligt indgreb? Først og fremmest skal vi konkludere, at urbanisering vil kunne fortsætte, hvis der ikke decentraliseres og sammenhængskraften ikke styrkes. Vi har her en graf fra Danmarks Statistik, som viser, at urbanisering er steget markant fra 2008 til 2014. Og denne udvikling vil kunne fortsætte, hvis staten ikke gør noget ved det. Hvis staten ikke gør noget ved det, vil Udkants Danmark være efterladt, og det kan vi ikke tillade, at landbruget spiller en meget vigtig rolle i dansk økonomi. Af landbruget får vi 150 milliarder kroner om året, og en beskæftigelse på over 180.000 personer. Dette vil medføre, at vores eksport vil falde drastisk i forhold til vores import. Det vil svække balancen på valutaregnskabet, så staten skal gribe ind, før det bliver for sent. Er der nogle partier, som støtter op om dette løsningsforslag, som vi nu er kommet frem med? Altså, Socialdemokraterne støtter op om dette, da vi mener, at staten skal spille en massiv rolle i udviklingen ude på landet. Vi mener, at markedskræfterne har fejlet i forhold til områderne. Vi vil ikke ignorere Udkants Danmarks problematikker, da vi er tilhængere af socialismen, som handler om fællesskab og sammenhold.